Hej og velkommen til mig og Marias træningsvideo. Vi har et træningsprogram, som vi gerne vil vise jer. Det her, det er Maria, og lad os bare komme i gang. Den første øvelse, den hedder udfald, og der skal du bruge 2 håndvægte. Den er rigtig god for dine lår, baller, mave og ryg, men også rigtig god for din balance. Det er vigtigt, at dine knæ er 90 grader, også det bagerste. Okay. Den næste øvelse træner dine triceps og biceps. Du skal bruge 2 håndvægte. Så løfter du din arm som vist, og den skal være strakt. Den næste øvelse er en helt almindelig armbøjning. Jo længere væk armene er fra hinanden, jo nemmere er det. Jo tættere på armene er fra hinanden, jo sværere er det. Du styrker selvfølgelig dine armmuskler. Okay. Den næste øvelse kaldes vandring på bold. Du skal bruge en bold. Så lægger du dig på maven og ruller ned på lårene. Så går du frem og tilbage på dine hænder. Det styrker din balance, så du får en rigtig god balance. Efter træning er det rigtig godt med proteiner. Derfor vælger Maria at tage et glas mælk og nogle grøntsager. Det er vigtigt, at du opvarmer, før du skal træne, så du kan sætte gang i blodomløbet. Den næste øvelse hedder bækkenløft. Det er vigtigt, at du er helt lige i kroppen. Den hjælper for din mave og for din ryg. Den næste er nogenlunde den samme øvelse. Den styrker også din mave og din ryg, og det er vigtigt, at du er lige i kroppen. De næste 2 øvelser er den samme som bækkenløft. Den styrker også din mave og din ryg, og det er vigtigt, at du er lige i kroppen. Du kan lave den på siden eller på ryggen. Den næste øvelse er en helt almindelig mavebøjning. Du lægger på ryggen med benene i 90 grader. Så går du op som vist, som om du bliver krydset sammen. Du kan også vælge at bruge en bold til at støtte dine ben på, hvis du har svært ved at holde de 90 grader.